lidt i de samlede stilling. Så er det finaletid i det svenske Grand Prix. Hans Andersen rødhjelm, Lee Adams blå, Frederik Lindgren hvid, Nicky Petersen gul. Nicky Petersen aldrig været på podiet i Grand Prix sammenhæng på svensk jord. Har prøvet næsten alt andet. Snydt ellers, Lee Adams. Men nu snød han altså vores Hans. Nærmede næsten. Populær er han, Lee Adams. Kører for masterne Arvesta. Har altså to gange været i semifinalen. Og ikke nået finalen her. Det betyder også, at det svenske Grand Prix for tredje år i træk bliver vundet af en australier. De to første år, Jason Crump og nu Lee Adams. Der har vi finalen, og Hans kommer fantastisk godt afsted. Vi kan se, at Nicky Petersen med gul kan simpelthen ikke få plads til at komme ind og blande sig i festen. Ah, det er tydeligt at se, han er mærket. Nicky er mærket af styrtet, og det er ikke, som vi kender ham. Fordi han er egentlig hurtig nok, og han er op omkring i kampen, men han kan ikke bruge albuerne, han kan ikke bruge den der... Ja, aggression, der skal til. Her kommer Lee Adams, godt kørt forbi Hans Andersen, og det må vi jo erkende. Prøv at se, han får ham lined up, og har hans forhjul og baghjul i linje. Og det er hatten af for det. Det godt kørt. Det minder faktisk om sidste år, hvor Jason Crumby også kørt forbi Greg Hancock på allersidste omgang i finalen.